Og mig der kommer romkuglerne, og du står og gemmer dig. Ved du, hvor romkuglerne er? Så er der kommet romkugler, og I skal så huske beskyndt jer hernede, hvis I skal nå at have nogen af dem. Det er ikke noget, vi kun reklamerer for de der romkugler. Kunne vi ikke tage og lave noget reklame for noget alt det garn, vi har? Hvad mener du? Nej, det er fuldstændig lige meget med alt vores garn. Det er lige Nej. Sofie, må vi se dig smile? Jeg har ikke spist romkugler. Har du ikke? Nej. Jo, du har. Hvorfor ikke? Det jeg kom til, var jeg bare ikke kommet til. Amrit, jeg har taget 2,5 kilo på, siden vi fik de her romkugler. Jeg har ikke flere. Ja. Du kan tåle det. Jo, det er kun godt, jeg ikke har. Hvad med den der kur der, som... Ja, jeg er på en skrab romkuglekur. Det her, det kommer ikke af sig selv. Det skal holdes ved lige. Det er ikke noget, jeg bare får i posen. Ja, sådan en maskine her, den skal smøres. Det er benhård romkuglespisning. Ja.